Hej alle sammen. Jeg står her i hjertet af København, inde ved Bredgade, i nærheden af Tesla. Og jeg glæder mig over, at det er Tesla torsdag over hele verden. Jeg vil lave en lille kort video her omkring optimisme. Det synes jeg, der er alt mulig grund til at have. Vi ser nogle vigtige ting ske for øjeblikket, og har gjort det i lang tid, men nu er det kommet op på et rigtig nyt og spændende niveau. Vi har i Holland, hvor man har støttet et forslag i parlamentets underhus. Det er godt nok ikke vedtaget som lov, men det kan vi håbe, det bliver på et tidspunkt, om at fra 2025 skal der kun sælges elbiler i landet. I Indien for et par dage siden har man luftet tanker omkring det samme, godt nok for 2030. Igen, stort land. Rigtig stort land. Og i dag har vi Tesla torsdag. Model 3 kan reserveres over hele verden. Folk er i gang med at bestille den over hele Europa. Vi har set nogle fantastiske billeder på nettet fra blandt andet Sverige og andre lande, hvor folk har været i lange køer og ventet på at bestille den her bil, som giver dem håb om en anden måde at transportere sig på. De tre ting kan vi håbe, og jeg tror jeg er på, vil motivere nogle af de andre fabrikanter til at samle den handske op, som ligger foran den, til at begynde at fokusere i endnu højere grad på elbiler, og de muligheder, der ligger i det, og den efterspørgsel, som der er efter det den her fantastiske måde at transportere sig på, som er til glæde for alle. Så jeg synes, der er al mulig grund til at være optimistisk, også i Danmark, selvom vi ikke måske kan se det lige nu og her, eller næste år, eller året efter igen, men mange begge små, det kommer også til at smitte af på Danmark. Vi får Model X på gaden, det er rimelig sikkert. Den får vi på gaden her i Danmark her til sommer, og vi får Model 3 på gaden. Det bliver så nok først i 2018 en gang. Men der er så mange ting, som er værd at glæde sig over. Så husk det, og have en rigtig dejlig Tesla torsdag derude.